hans en video. Det er pænt lang tid siden sidst. Og ja, jeg har tænkt mig at starte med, at jeg har kaldt Singles Play, som I selv ser lige. Finde godt tilbage. Sådan der. Singles Play. Højt, kan man sige. Men ja, vi skal videre til mål med mod optagelse, så skal jeg bare. Det er jo mit kanalnavn, så. Men ja, det er ved at være et stykke tid siden sidst, at jeg filmede. Så nu gør det sgu lige igen, på grund af, at jeg lige fandt ud af, at jeg faktisk godt kunne filme min lyd. Og det er så et fedt sted, jeg starter her. Jeg skal lige lov. Og jeg spiller i 1,7. Ja, det gør jeg. 1,74. Ja. Det var bare det. 1,24. Og det er faktisk jul i dag. Jeg vil gerne komme ud i dag. Det gør den højst sandsynligt. Fordi jeg bare skal have lagt noget op hurtigst muligt. Men ja. Jeg må virkelig undskylde det sidste tur. Skriv en kommentar, hvis er det alt for irriterende, for når jeg har ekstra tastatur, så skifter jeg til det. Men ja, lad os bare komme i gang. Så vi starter med at have lidt træ her. Efter min store lagspark. Men ja, som jeg sagde, så er det pænt langt til siden sidst, jeg lavede video. Der er en masse grunde. Blandt andet, fordi jeg har fået sukkersyg. Mindre. Og ja, det er rigtigt. Det er ikke noget, jeg siger for sjov. Det har jeg. Så det er jo så godt for mig i hvert fald. I skal bare se, hvordan det er. Det er pisse nede. Jeg skal stikke bare, hvordan jeg skal spise og pisse over. Men ja, så har mig Jens været uvenner. Det er vi ikke mere. Men ja, nu prøver jeg bare lige til, hvor han ikke lige er med en singleplayer. Det skal man jo have, så man bliver det mainstay, eller hvad fanden du vil kalde det. Jeg spiller på et par server lige her for siden. My Basic, blandt andet My Side, også en af dem. Sådan lidt dem, ja. Og så en faction server kaldt Kooncraft. Ja. Men jeg har lidt med træ, og så vender jeg tilbage. Så er jeg tilbage. Jeg fik ikke taget så meget mere wood. Fik lige lavet en wooden pickaxe. Det er wooden. Hvis jeg gerne vil se min texturepack, så er den her. Den der. Den er pænt ud, synes jeg. Det er PvP texturepack godt nok. Mest på grund af Fateful teksturen. Det kunne være nogle af bloksene. Det er sådan flere slags texturepacks i en, kan man sige. Se, det der er lidt Fateful-agtig shit. Så er der en anden, jeg rigtig godt kan lide texturepacks her. Jake's Mix of Pack, lavet som person. Den er også fed. Også PvP texturepack. Men ja. Ja. Jo, sgu da, det er rigtigt. Som vi kan se. Nu skal jeg se, om jeg kan finde den. Det var ikke tryk. Broadcast. Man kan nu, hvad hedder det, broadcast via Minecraft. Så det skal jeg have prøvet en dag. Det bliver nok mega fedt. Jeg håber, det virker. men det skal jeg prøve, så. På et eller andet tidspunkt, jeg ved ikke lige hvornår. Måske et par dage før nytår eller noget af den stil. Og så tænk mig sammen med jer, eller et eller andet i den stil. at lave en livestream, hvor I kan være med. Altså ikke i Skype call eller noget, men bare med i selve streamen. Og så må jeg håbe, det virker. Det ved jeg ikke noget om, men jeg har det. Men det skal jeg prøves. Og det kommer jeg højst sandsynligt til meget snart. Med Jens Fodbold. Det regner det med. Sådan er det, jeg vil lave. Ja, en axe. Og så er der kommet den nye feature med, det kan jeg så lige vise lidt med. Eller det kan jeg ikke vise rigtigt. Men så når du er sprint, så behøver du dobbeltklik, men så er der kontrolknap. Den trykker du bare på, og så trykker du bare W, så sprinter du. Der er sikkert mange af jer, der ved det, for andre YouTubere, men
Det virker på, når du svømmer uden noget overhovedet. Det virker med alt, stort set. Jeg ved ikke, jo, Minecraft og sådan noget. Det virker med alt. I hvert fald PT. Men ja. Jeg ved, den her serie, den tror jeg nok, jeg vil komme til at få til at køre i lang tid. Sådan så jeg hele tiden har en serie at vende tilbage til. Så jeg ikke helt går i stå lige pludselig, og så tænker jeg, fuck, det gider jeg sgu ikke til at blive kort. Så har jeg så lige den her dejlige lille link. Lille singleplayer. Eller hvad man nu kalder det. Det er jo singleplayer. Men ja. Det er så det. Ja. Men så er der... Jeg ved ikke, om... Jo, den kommer nok ud i aften, eller hvad? Jeg tror, den kommer ud lige inden vi skal spise. Så der ved jeg ikke, om nogen af jer har åbne gaver. Men hvis I har det, så bare fortæl, hvad jeg har fået. Ja. Jeg læser gerne kommentarerne. Det er dejligt, at vi begynder at få det. Rigtig dejligt. Men så må jeg gerne sætte mig nogle channels-agtige, altså channels, jeg ved ikke, om jeg siger det ordentligt. Men jeg håber, at I ved, hvad jeg mener. Udfordringer med, at jeg skal nok kende blækkerne, det gør jeg. Gudder, det gør jeg sikkert også. Sådan noget. Et eller andet specielt, som ikke lige er rigtigt at se, for jeg gider ikke det der, men så kommer der en ny. Ja, men det gør ham der, det gør ham der. Altså, bare noget I selv finder på. Det gør ikke noget, hvis det er en eller anden YouTuber, der også har gjort det. Altså, for et stykke tid siden eller sådan noget. Jeg prøver det sgu gerne. Altså, jeg kan godt klare noget helt. Ikke fordi vi er meget af det på kanalen, men ja. Ja, ja. Så har jeg i hvert fald, jeg har lagt nogle planer herinde, eller ikke rigtige planer, det må jeg lige tænke. Men at jeg rigtig gerne vil lave store hus og en by, måske Iron Farm, Guldfarm, den har jeg set ved Sakkes video. Så har jeg også lige set, eller Jens sagde det, det er svært til tid siden, at man kunne smadre bedrock med en ny sapling. Jeg ved ikke om ny, men det er spruce wood sapling, der hedder det, lavet i 2x2. Så den er nok ikke ny. Jamen ja. Som sagt, så spiller jeg 1-2-4, så det nyeste er Mal. Undtagen lige jer, der spiller, hvad hedder det? Nu kan jeg sgu ikke huske, hvad det hedder. Men de personer, der ikke er kommet ud endnu, dem som nogle af jer nok spiller, kan man sige. Men ja. I må også gerne sende en dejlig server, faction server gerne. Jeg er den rigtige faction type, kan man sige. Så hvis I finder en dejlig, god faction server, hvor der kan sådan noget blue shit, gerne engelsk, det kan sgu ikke mig så skal jeg nok gå ind og kigge på det. Men ikke sådan noget, hvis I har min en skype, det er der sikkert mange, der har for. Ja, den har jeg været dum med, kan man sige. Men ja. så hvis I nu har min skype, skriv den der. Selvom det ikke er den, jeg bruger. Den er jeg meget online på, men det er ikke den, jeg bruger. Jeg skal også til at spørge til en ny computer, blandt andet. Men jeg har faktisk nogle til det her deres. Jeg har fået en masse dejlige ting. Jeg har fødselsdag siden sidst i det rigtige video. Dejlige mus, dejlige tastatur, dejlige headset. Fik jeg vist ikke der. Det købte jeg selv, ja. Men dejlig mus og tastatur fik jeg, en skærm, en computerskærm, sidst brugte jeg mit fjernsyn, men det virkede fint nok. Der fik jeg en mus, I siger sikkert, at jeg er Gex-fan. MMO 7, jeg er ligeglad med, at I siger det. Jeg har købt den, uanset, brugende af, at jeg synes, det var virkelig fedt. Jeg kiggede inde på Shark's hjemmeside, rigtig fed hjemmeside. De sælger blandt andet også gamercomputere, så hvis nogen af jer, der har en bærbar og gerne vil have, så går det an. Jeg synes, det er bare noget af det er sådan lidt dyrt, men mus er sådan, der er, ja. Hvad fanden er det så? Her på kanalen, der er det dejligt, ej. Hvad fanden skal jeg sige? Jo. Jeg får så gave om morgenen til jul og sådan noget shit.
Der fik jeg et Logitech G230 headset. Dejlig headset, jeg er der på lige nu. Jeg ved ikke, om det er en ny mikrofonlyd, men det håber jeg da. Håber jeg. Mit Razer, det gjorde alt for ondt at have på i over længere sigt, kan man sige. Hvis jeg havde det på i 1-2-3 timer, så begyndte det bare at gå ind i mine ører. Så var det nødt til at tage det af, eller være med at snakke med nogen. Så det her, det har jeg ikke oplevet noget endnu. Og det skal lige siges, jeg har haft det på siden kl. 10, og klokken den er 3. Så ja, ja. Hvad fanden er det? Ja, også prison server. Det må I gerne sende til mig. IP'er. Helt løj. Bare kom med IP'er og survival. Hardcore. minigames, måske. Det har jeg ikke prøvet rigtigt. Hvor jeg recaller faktisk. Jo, der har vi sådan nogle survival games. Hvis noget andet eller sådan noget. Hvis I har det, så bare kom med IP eller sådan noget. Vi skal lige lave sådan et hurtigt hus her. Det bliver nok grønnet på et tidspunkt. Nok skal det da være lidt flot. Men ja, I må også gerne give mig idéer til hus. Så ja, yeah. Hvad som helst kan I faktisk give mig. Jeg tager imod alt, kan man sige. Men ja. Som jeg sagde tidligere i videoen, så skal jeg nok regne med at livestreame på et tidspunkt. Der er ikke noget fast tidspunkt endnu. Men det kommer. Når jeg lige finder ud af, hvordan hele lortet virker. Jeg har ikke rigtig prøvet det endnu. Det skal jeg nok på et eller andet tidspunkt. Kommer jeg til. Bare vent. Nej, det skal jeg ikke gøre der. Hvad hedder det? Og så det med sukkersyge, der vil jeg ikke kunne ligge ud i lang tid. Jeg skal lige vende mig til, at det der... Det er ikke så dejligt. Men ja. Det var noget, jeg skal leve med. Forever and ever. Jeg fik den ret sen alder, kan man så sige. Normalt får man den i 8-7 år, så fik jeg viden. Jeg fik den så i det tilfælde meget senere. Hvordan jeg har fået det, kan jeg ikke forklare, for vi ved det faktisk ikke. Ja, yeah, det er sådan lidt det, lige pt. Ja. Yeah. Skal vi have en dejlig dør her. Jeg håber, der ikke spawner nogen mobs imens. Så jeg skal blive skræmt. Jeg ved godt, at jeg sagde tidligere videoen, at den er kommet lidt sent op. Jeg tror faktisk ikke, for jeg skal bare have filmet noget i dag. Og så der er til nytår omkring og sådan noget. Der kommer ikke nogen nytårstale, ligesom alle de store YouTubere, eller hvad I vil kalde det, de nu kommer med. Men så vil jeg ellers gerne sige, uanset om jeg laver YouTube, kan jeg så se, altså hvis jeg holder en pause, så kan jeg se, at jeg faktisk stadigvæk stiger med subs og sådan noget. Det er jeg meget taknemmelig over. Så tak til alle jer, der er nye subs og gamle subs, igen til skylder. Det gør mig virkelig glad. Ja, ja. Altså, jeg ved ikke, om det bare er et tal, men whatever. Det gør mig glad, sådan er det bare. Yeah. Jeg tror sgu alligevel, det her hus, det bliver ret pænt. Ja, ja, ja. Men Enderman Farm, du skal nok gøre lavet til den her andre, der det ikke engang bliver til. Ja, jeg har nakket dragen. der var lige der var lidt sætning, eller lidt ord fra sætning-agtigt. Jeg kan bare ikke tale mere. Ja, ja. Ja, der er faktisk ikke særlig meget at sige ellers. Men jeg tror, jeg laver en ekstra lang episode her. Ja, den har været sikkert på tæer lige nu. Kan se det. Jeg regner nok med en halv times video, så I skal sgu glæde jer til at se den færdig. Der er højst sandsynligt noget lidt langt, men ja. Jeg finder på noget at sige, så ja. jeg klipper bare lige ind til...
indtil jeg har lavet noget, finder noget, et eller andet. Og så må vi så se til den tid, så ses lige om et sekund for jer, og længere tid til mig. Så er jeg tilbage igen. Jeg har lige fået lavet en dejlig kiste, som I kan se, som er jul med, ja, julegave-agtigt. Huset, ikke så meget ny. Jeg skal faktisk lige lave en dør. Og jeg skal til at gå ned og mine, siden jeg har fået lavet lidt torches. Ikke så mange, men jeg skal lige få brugt dem, og så ned og mine. Yeah. Lad os da bare begynde lidt. Jeg ved godt, at jeg siger meget, men det må jeg lige undskylde, fordi jeg tænker lige, hvad jeg skal sige. Ja. Nu ser jeg det igen. Nu skal jeg prøve at stoppe. Nu skal jeg ikke sige det. Ved I hvad? Jeg havde været det der. Ja. Yeah. Men som jeg har sagt op til flere gange i videoen, send gerne en IP til en server eller lignende, som jeg kan gerne lige at tjekke ud og måske begynde at spille på. Record, måske. Finder jeg ud af, hvis jeg spiller meget andet. Så record der. Ja. Yeah. Som sagt, så er det jo juleaften i aften. Ja. Yeah. Og I må undskylde, der ikke er kommet nogen julekalender op. Det kommer der nok heller ikke. Fordi nu er det nok lidt for sent. Men ja, vi må skulle se. Nu er det ikke til nogen julekalender i år. Så må vi se næste år. Det er jo snart lige om hjørnet om en uges tid. Og som I kan se, så spiller jeg faktisk med Pro i den der. Hvorfor jeg gør det? Nu kan jeg godt lige tage det ned. Music. Hvor kan jeg se? Nå, min mus er skruet på high speed, så jeg vil se, om jeg hvorfor det. Så er det fordi, jeg ikke går ud og spille snør. Og det er et knap på min mus, der gør, den bliver mindre. Så jeg gør den helt op, for jeg kan klare det. Sådan der. Ja, der sagde jeg det igen. Ja, jeg vender tilbage med, hvis jeg finder noget godt. Eller bare i det hele taget finder noget. Så. Achievements. Ved I hvad, det der med at vine, det er ikke lige mig, så jeg dropper det. Jeg ved godt, det er ikke noget så langt. Men ja, jeg tænker, vi skal ud og udforske lidt, skaffe noget stuff. Pickaxe, skal vi først have. Stiller vi lige op sådan her. Så laver vi lidt svær. Der er et svær. Ja, det er bare fedt svær. Det synes jeg fandme. Men jeg skal lige kigge tegnet på den anden. Der var et screenshot. Ja, ja, ja. Ej, jeg skal op. X-3, Z, Z,